skulle du ned den 14. Ja. Jeg har en aftale. Hej. Hej. Det var Henrik på trukken. Ja. Der står møde hos mig. Hvem er det, du skal møde med? Jeg skal møde med chefen. Uden mig, eller hvad? Ja. Uden mig? Ja. Du må gerne være med. Ja, det er jo nødt til, for fanden. Ja. Der er ikke mange kunder i dag, hva'? Nej. Det er nok, fordi det regner. Det tror jeg er rigtigt. Ja. Jeg tror, kan vi se, om posten er kommet? Ja, lad os se, om posten er kommet. Det nye skilt, det må også snart være på vej. Ja. Det kan jo godt være. Ro det rundt om hjørnet her. Ja, ja. Ro det rundt om hjørnet. Det går ondt. Det går ondt, Ole. Ole, det går ondt. Pas på, jeg får disken ind i siden. Au. Det er også fandens med den disk. Vi skal have gjort den bredere. Ja. Nå. Au. Undskyld. Nå, det er posten, der er stillet. Det er nok det nye skilt. Det må være det nye skilt, der er kommet. Det er nok det nye facadeskilt, der er kommet. Lad os prøve. Det bliver spændende at se. Det er svært at åbne. Jeg kan få den op her nu. Ja. Kan du komme til at hive det ud? Nej. Ej, hvor er det flot. Se. Nej, hvor er det flot. Det er rigtig flot. Det skal nok trække en masse kunder til. Det er det nye skilt til vores butik. Ja. Som vi har ventet på. Skal vi gå op og låne værktøjskassen af Søren, og så hænge det op? Ja, lad os gøre det. Så er det bare afgang. Upsadasse. Nu kan jeg ikke... Undskyld, lydmand. Kan jeg ikke få dig til lige at tage døren? Tak skal du have. Det vil være rart. Tak skal du have, min ven. Jeg synes, det er blevet rigtig flot, det skilt. Undskyld. Ja, det er rigtig flot. Au. Se, så kommer det op og hænge det der. Ja. Det bliver rigtig nice. Det gør det. Men vi ser, om Søren er der. Og man har noget værktøj, vi kan låne. Ja. Hej, Søren. Hej, Søren. Hej. Kan vi låne lidt værktøj? Jeg har lidt her. Kan I bruge det? En hammer. Den kan man altid bruge. Tak skal du have, Søren. Ellers kommer vi tilbage igen. Ja. Du slipper ikke så let. Nej. Vi ses. Vi ses. Hej, hej. Hej. Au. Au, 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 au. Undskyld. Au, au. Undskyld, er du klar? Nu er det bedre. Hvad skete der? Jeg fik et ben ind i mig. Er du klar? Stille og roligt. Ja. Au. Au. Det var godt at lave noget værktøj, var. Ja. Der er gået lidt højt deroppe, ja. Der. Jeg tror, vi har brug for en stige. Vi må finde noget at stå på. Stille, så det ikke bliver ridset. Skal vi tage bænken derovre? Vi tager bænken. Okay, vi tager bænken. Vi tager bænken. Au, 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 au. Jeg kan tage den selv. Hvis du... Kan du det? Så gå. Kom. Ole, benet er låst. Er det løst? Ja, det trækker min lever nu. Jeg skal det. Sådan. Kom. Sådan, nu går det meget bedre. Så skal vi bare have bænken op, og så skal vi have sat knaldet lidt skilt op. Ja. Sådan. Au! Au! Jamen, jeg skal nå hammeren. Jeg skal nå hammeren. Sådan, undskyld. Det må du undskylde, Ole. Jeg skulle bare have fat i hammeren. Jeg kunne ikke få luft. Au! Au! Nej. Jamen, jeg tror ikke, vi kan komme derop. Nej. Jeg tror, vi må få Søren til at hjælpe. Ja, det er en god idé. Lad os spørge Søren, om han vil hjælpe. Ja, det tror jeg godt, han vil. Hej. Er Søren her? Hej, Søren. Hej, Søren. Hej. Søren, vi har vi lidt... Vi kan ikke få det op. Vi har lidt problemer. Vi kan ikke nå derop, nemlig. Vi kan ikke nå derop? Nej. Nej, vi kan ikke komme op på bænken. På bænken? Tænk på, om du vil hjælpe os med det. Ja, det kan du tro, jeg vil. Med at få det op. Hvor er det? Jeg skal stå på en bænk her. Ja, lad os få det op i en ruf, så der kan komme kunder i butikken igen. Jamen, så prøver vi det. Ja. Det er flot, det der. Det er perfekt. Ej, det passer suverænt. Det passer rigtigt. Det ser rigtig godt ud. Ja, det ser godt ud, ikke? Ej. Det er jeg glad for. Det sidder helt perfekt. Tak skal du have, Søren. Tak for hjælpen. Ja. Vi ser til en anden gang, hvis det er. Det gør I bare. Ja. Det er altid til hjælp. Vi har ikke så mange kræfter tilbage i dag. Vi har brugt de fleste kræfter, vi har. Så har jeg taget værktøjet. Ja. Godt. Hej. Hej, vi ses. Vi går ind og passer butikken, Søren. Godt. Det er rigtig nice skilt. Ja. Nu skal vi ind og have et stykke kage, synes jeg. Jeg skal ikke have kage. Jeg kan mærke, at min mave rumler. Jeg vil have en ostemad. Altså,
Undskyld. Du ringer telefonen. Skynd dig. Skynd dig. Skynd dig. Skynd dig. Skynd dig.